Kulturhusets venner afholder et støttearrangement til fordel for det nye kulturhus. Det er sådan, at Kulturhusets venner har lovet at bidrage med 200.000 kroner til det nye kulturhus. Så derfor laver vi et festarrangement, hvor overskuddet det går til det nye kulturhus. Og det her arrangement, det løber jo af stablen her fredag den 2. juni kl. 18 inde i vores sal her i Kulturhuset. Og vi skal starte ud med at spise en lille tapasplatte. Og så senere så kommer Revl og Græts og spiller op med folkemusik, fællessang, og måske kan vi også få os en lille sving om ind imellem, så vi får en rigtig festlig, folkelig og fornøjelig aften. Og under hele seancen kan man jo selvfølgelig købe drikkevarer og kaffe og småkager, så det bliver en rigtig hyggelig aften. Tilmeldingen skal foregå til mig, Anne Mette Strebel, og I kan se det på plakaten, hvilke numre og så videre I kan tilmelde jer til. Vi håber, vi ser rigtig mange, fordi så får vi det bare hyleskæg, og vi samler ind til det nye kulturhus. De gæster, der møder op den aften, vil få information om, hvor tæt vi er på at have samlet alle penge til det nye kulturhus. De vil få at vide, hvilke fonde, der har bevilget, og hvilke beløb de enkelte fonde de har givet. Så derfor der er alt mulig grund til at få købt en billet til denne festaften. Og vi glæder os rigtig meget til at se